Ja, hej, mit navn er Thomas. Jeg vil gerne med udgangspunkt i de nedstående spørgsmål om mit eget relevante eksperimentelle arbejde, og i de vedlagte bilag vil jeg gerne forklare, hvordan en plantes opbygning og dens funktion er. En plantecelle er mere kompleks end en dyrecelle, og en plantecelle består af en cellevæg, som beskytter cellemembranen. Cellemembranen indelukker cytoplasmaet, og cytoplasma indeholder plantecellernes organer og strukturer. Organellerne og strukturerne i en plantecelle består af mitokondrier, som der producerer det meste af ATP'en, nukleus, som er cellekernen, og nucleolus, som transformerer RNA til ribosomer. Ribosomer består af proteiner. Golgi-apparatet færdiggør polypeptider. GER, som står for metabolismen i en plantecelle. Og det som den her GR det er, at den sammensætter fedt og nedbryder kulhydrater. Og RAR står også for metabolismen i en plantecelle. Og den her RAR sammensætter proteiner og modificerer proteiner, og samtidig med den også danner cellemembranen. Og så kloroplast, som står for fotosyntese. Så en plantes funktioner må siges at være mange. Men den primære funktion er fotosyntese. Og det er, når en plante forvandler CO2 og vand ved hjælp af sollys til energirige kulhydrater og sukker. Så redegør for betydningen af højde og relationen til breddegradernes klimatiske zoner. Det ses her på bilag 2, at for hver 1000 meter man vandrer op af et bjerg, svarer det til 10 grader op eller ned på breddegraderne. Eller at man har tilbagelagt en afstand på 1000 km nord eller syd. Det forårsager en meget pludselig temperaturskift, og man vil finde en stor artsdiversitet på et bjerg. Ja. Så redegør hvilke abiotiske faktorer, der er typiske i højdeforskellen. Jo, og der har vi snakket om klima, tryk, temperatur, stråling, vind og plantenæring med mere. Så skal vi diskutere betydningen af abiotiske faktorer i den alpine flora. De abiotiske faktorer i den alpine flora er sne, vind og temperatur og forskellige tryk. Og de skal betyde en masse forskellige ting i den alpine flora. Såsom at planterne ikke kan reproducere. De vil ikke kunne lave fotosyntese, hvis der er sne. Og specielt hvis sneen ikke bliver smeltet på det rigtige tidspunkt af året. Når vi snakker abiotiske faktorer, snakker vi om de faktorer, der kan påvirke planten eller plantenarten, uden den har selv noget med det at gøre. Det er faktorer såsom, selvfølgelig som jeg sagde før, temperatur, vejr, lys osv. Og den alpine flora er betegnelsen for de planter og de plantearter, der har evnen til at leve i et meget store højder, meget høje højder og over trægrænsen. Abiotiske faktorer, der går ind og påvirker planterne, er hvis det pludselig skulle gå hen og blive meget koldere, end det normalt plejer at være oppe i bjergene. Det er også faktorer som vandtilgængelighed, da planterne befinder sig langt oppe i bjergene, at det begrænser, hvor meget vand de kan skaffe, og hvor meget vand de kan opnære så højt oppe i bjergene, og det kan påvirke deres måde at skabe fotosyntese, og så er det nødt til at lave respiration mere. For eksempel om vinteren, hvor det er koldt, og det selvfølgelig fryser til is. Og det er jo også en form for stress, som planterne her kan blive udsat for. Og det er jo også radioaktiv stråling, og derfor ser man tit ændringer i nogle af planternes genetik, og hvordan de opbygger sig selv. Ja, tak.